Velkommen tilbage til Farum Park, hvor der er sådan lidt røg, der driver hen over banen her. Og så skal jeg slå for, at det hopper og danser nede på Brøndbys fantribune. Der er som altid vanvittig gang i den, og de her passionerede Brøndby-fans er på besøg rundt omkring på de danske stadion. De er godt organiseret her igen. Snapper de løse opspilsbolde op. Antipas med et fornuftigt spark, der sniger sig lige en halv meters penge over. Det er sådan en lille finteløb, for det er Anders Christiansen, der går til den. Det er godt lavet. Offside. Markeret for offside. Og scoringen afblæst. Kasper Hjulmand forstår det ikke. Nej, hvor bliver den interessant at se igen. Ken Hansen bakker op om linjedommeren her. Ja, det bliver han nødt til. Den er uden tvivl. Den er... Der er ikke offside på ham, der scorer. Michael Jakobsen. Ja, ved du hvad, du. Det tror jeg ikke, der er. Igen vil jeg sige, den her overkrop. Hvis han har den fri, så er der jo offside. Armen er ikke nok. Nej. Så er det lidt... Godt indlæg mod Makinak! Og så scorer Brøndby for øjeblikket efter, at Nordsjælland ellers havde bolden i nettet. Luftvåbnet, trussel nummer 1, landsholdsspilleren Simon Makinak. 1-0 til gæsterne. I jubelen her. Godt sat op. Ja, Simonovski er kommet over i den side. Thyssen løber i position for ham, og så kan han spille den ind over. Har for meget tid i forhold til, hvad han må have i de her kampe. Tætte kampe. Og så Makinak, der løber på forsiden af Gregor. Det er et meget, meget flot mål. Godt kommet med her. Makinak fuldstændig fri afslutning. Og en kæmpemæssig redning af Martin Hansen. Godt sat op af Durmisi. Netop de her kontrachancer. Brøndby vil sætte Hassani ind. Der er ikke offside. Får lov at fortsætte. Og den bliver omsat til mål af Patrick Mtiliga. Offsidefælden kigger fuldstændig for Brøndby IF. Og venstre bak strandet på højre fløj. Ja. Omsætter det til mål. Det her, det er coolness. Det er med så meget is i maven, du. Man skulle tro, det var en fryser, han havde der. Det er helt vildt. Prøv at se her, Frederik Holst. Der kommer Mtiliga løbende, fuld sprint på, og der prøver Frederik Holst at stoppe op. Der er ikke offside. Ja, det tror jeg heller ikke, der er. Men det er de marginale kendelsers aften. Ja. Og sådan lidt frustrerede attityder. Ja, på begge trænere, på begge bænke, tror jeg. Men altså, det har været en intens, jeg synes en rigtig underholdende, spændende kamp på rigtig mange måder.